Jeg vil svare, ja, jeg vil svare på de her spørgsmål, folk har stillet mig. Både anonym og på statusen, ja. Jeg starter med status. Karoline Flensborg. Vans eller Converse? Jeg har ingen Vans, så jeg må sige Converse. Ja. Din bedste ven? Det har jeg sgu ikke rigtigt. Jeg har rigtig mange gode venner, men ingen sådan bedste ven. Kage eller bacon? Og der må jeg sige bacon. Jeg kan ikke særlig godt lide kage. Så. Det bedste du ved? Det bedste jeg ved? Ja. Det er sgu min familie. Ja. Min familie. Min mor siger familie. Er du forelsket? Ja. Ja, det er jeg sgu. Og din bedste veninde? Det ved jeg ikke. Det ved jeg egentlig ikke. Katrine eller Camilla, jeg ved det ikke lige helt. Men de er det bedste. Det er dem, jeg har det rigtigt. Jeg ved, jeg kan fortælle alt. Jeg har også rigtig mange, hvor jeg også kan fortælle rigtig mange ting til, men de er dem, jeg kan fortælle alt. Ja. Så er der Katrine Birkholm. Hvornår mistede du din mødom, hvis du har mistet den? Det har jeg. Jeg er ikke lige stolt. Jeg var den mistede den, men jeg var 12. Kan blive One Direction? Ja, yeah, de er fine. Jeg spørger om du vil være veninder med mig? Jo, det kan jeg godt. Og om jeg er pæn? Du er fin nok. Så er der Nikita Årestrup, tror jeg. Hvad er din livret? Det er min mors frikadeller, ja. Bjørk Lind spørger, er du forelsket? Og det har jeg svaret på, ja, det er jeg. Har du søskende? Ja, det... Jeg har en lille søster ved min mor, og så har jeg en lillebror ved min far. Og så min fars kæreste har en pige. Og så spørger hun lyshåret eller mørkhåret drenge. Det er lidt forskelligt. Ja. Håndbolddrenge eller fodbolddrenge. Begge dele, tror jeg. Hvem er du fan af? Jeg er ikke sådan fan af nogen som sådan. Justin Bieber eller One Direction? Begge dele. Altså, jeg er ikke sådan fan af nogen af dem, men deres musik hører jeg. Sådan, ja. Så spørger Katrine Birkholm igen. Hvem elsker du mest i verden? Og det er min lillebror. Altså, selvfølgelig elsker jeg også rigtig meget min mor og min far og min lille søster og sådan noget, men allermest min lillebror. Hvor høj er du? 1,69 cirka. Hvor meget vejer du? Det har jeg ikke lyst til at sige, men ja. Så spørger Rasmus T. Fast, tror jeg. Går det godt? Ja, det går okay. Sådan stille og roligt. Mie evig glad Rudkøbing, tror jeg. Hvorfor vil du ikke have en and? Sådan skal jeg med en and. Det er noget mærkeligt at spørge om. Så vil jeg hellere have en gris. Det vil og hvad farve bluse på? Jeg har en grå bluse. Og så spørger Victor Skårup, tror jeg det siges. Jeg ved det ikke. Yndlingsfilm.
Det ved jeg ikke. Nej. Jeg har ikke nogen yndlingsfilm. Der er rigtig mange film, jeg er rigtig godt lide. Og især film med biler. Altså, der er biler i. Jeg er rigtig glad for. Eller gyser. Det er så okay. Og så spørger jeg, hvad synes du om mig? Du er sød, altså. Rigtig flink. Ja. Og så fik jeg en besked på min telefon fra Camilla Skov og Caroline Nielsen, der spørger, hvad synes du om os? Den er svær. Camilla er jo en af mine allerbedste veninder, som jeg sagde før. Hun er en af mine bedste veninder. Og hun betyder alt. Det gør Caroline også, hun betyder også rigtig meget. De er nogle virkelig søde piger, som jeg holder rigtig, rigtig meget af. Ja, de er ikke til at beskrive. Og så spørger de, hvem er din bedste veninde? Og det vidste jeg ikke helt. Camilla eller Katrine. Jeg ved det ikke helt, hvem der er den bedste. Savner du BE, altså Bindernes Efterskole? Og ja, det gør jeg. Savner det rigtig meget. Det er underligt, at vi skal være der, men det var sådan valgt jeg tog. Og så spørger de, er du forelsket, hvis du er i hvem? Ja, det er jeg, og de ved også godt, hvem, så det, ja, det ved de selv. Og hvem er din bedste ven? Og jeg har ikke sådan nogen bedste ven. Det har jeg ikke. Jeg har rigtig mange gode venner med min bedste. Og så går vi til de anonyme spørgsmål. Gamle bedste veninde, hvem? Altså, Katrine, som stadigvæk er en af mine bedste veninder. Det var så også min gamle bedste veninde, men hun er stadigvæk en af dem. Ja. Kæledyr, ja eller nej? Ja, det har jeg. En kat og en hund. Yndlingssang. Det må være Tog det som en mand. Ja. Eller det er min yndlingssang, men det er den jeg hører allermest lige for tiden i hvert fald. Hvad er du mest stolt af? At jeg er nået så langt som jeg er. Alle de kampe og det jeg har været igennem, og så alligevel nået hertil. Det er nok det jeg er allermest stolt af. Hvad er du mindst stolt af? Ja. Min far. Så ja. Det lyder mærkeligt og sådan noget, men der er rigtig mange gode grunde til det, så det må nok være ham, jeg er mindst stolt af. Jylland, Fyn, København, hvad er bedst? Det er også svært. Altså, jeg har det godt i Jylland, men jeg vil rigtig, rigtig gerne til København, eller bare til Sjælland i det hele taget. Bedste minde? Den er svær. Jeg har rigtig, rigtig mange minder, så... Og det er rigtig gode at det er mig og Camillas. Vi havde om søndag, når vi kom ned på efterskolen. Hvor vi så Forbrydelsen. Det er et rigtig, rigtig godt minde, der betyder rigtig meget for mig. Eller når hun talte min kondom, der hang ved min seng. Det betyder rigtig meget. Så... Men jeg har rigtig, rigtig mange minder. Hvad grinte du sidste dag? Hvad grinte jeg sidste dag? Det ved jeg ikke, jeg griner meget. Rigtig meget griner jeg faktisk ikke. Og yndlingstøjmærke. Jeg har ikke noget bestemt. Jeg går det tøj jeg kan lide. Det behøver ikke have noget mærke. Og så får jeg igen, hvor høj er du? Stadigvæk 1,69 cirka. Og så er der en der skriver, du burde blive model. Okay, tak. Det vil jeg også rigtig gerne, men jeg kunne godt have været kommet til sådan noget casting i det, men jeg har ikke penge til det. Desværre. Er der nogen du savner? Ja, der er rigtig mange jeg savner. Min lillebror, min far. Alle dem nede fra efterskolen af. Alle mine gamle veninder der, inden jeg flyttede til Esbjerg. Så ja. Så er der en der spørger, drikker du? Ja,
det gør jeg. Nogle gange. Så så er der en, der spørger, hvorfor er du så køn? Tak. Det ved jeg ikke. Det er bare ikke noget, man selv vælger, men tak. Hader du dit liv? Nej, hader ikke mit liv. Altså selvfølgelig er det ting, jeg ikke kan lide, der sker i mit liv, og er sket, der kommer til at ske, garanteret. Men jeg hader det ikke. Nej, det gør jeg ikke. Er der mange, der ikke kan lide dig? Det ved jeg ikke, om der er mange, men der er der nogen, der ikke kan lide mig. Er din nye skole god? Ja, den er faktisk okay. Der er nogle søde mennesker, som siger ja. Fortryder du, at du stoppede på efterskole? Ja, jeg fortryder det på den måde, at jeg savner mennesker med mig. Jeg fortryder det ikke i forhold til, at undervisningen begyndte. Det var derfor, jeg sådan stoppede. Men på grund af, jeg savner rigtig mange mennesker. På den måde fortryder jeg det, ellers gør jeg ikke. Ja. Så er en, der spørger, hvorfor blogger du ikke? Det ved jeg ikke. Det er jeg sgu ikke så god til at finde ud af sådan noget, men nej. Så er der en, der spørger, havde du en god barndom? Både hjemme med min mor havde jeg det rigtig, rigtig godt. Men hjemme med min far har jeg nok ikke haft den bedste barndom, så ja. Men det var det.